Mit navn er Sergej Steffensen, og jeg tager sjældent fejl. Men når jeg gør, så går det grueligt galt. I dag vil jeg fortælle om en historie om, hvordan jeg har lavet en kæmpe fejl med at få en ny lejer ind. Og generelt snakke om det her med, hvordan finder jeg de gode lejere, og i særdeleshed, hvordan undgår jeg at finde sindssygt dårlige lejere. Så i alt den tid, jeg har haft lejere, så har jeg i virkeligheden haft rigtig gode lejere, rigtig fornuftige lejere. De er til at snakke med, de forstyrrer mig ikke, de passer sig selv. Alt er lige til. Men her for nylig skulle jeg så have fundet en ny lejer, og jeg var lidt, skal vi kalde det, lidt selvfed, lidt godt kørende på en god streak med at finde gode lejere. Så jeg var lidt afslappet i min screening, og den første, der kontaktede mig, lød egentlig ret fornuftigt. Jeg sagde det fint. Og med det samme begyndte der at komme et par gule flag hister her. Og min mavefornemmelse begyndte at fortælle mig, der er måske et eller andet på færre her. Men jeg orkede ikke til at genstarte processen, slå en ny lejer op på boligportalen, have en ny dialog, vise frem igen osv. Nu tænker jeg, nu kører jeg altså bare i mål. Hvor slemt kan det være? Og der begyndte at komme flere og flere af de her gule flag. Jeg fik underskrevet en lejekontrakt. Betalingerne begyndte at komme senere end de burde, altså hvornår depositum skulle indbetales, forbetalt husleje. Kommunen skulle pludselig ind over. Der var flere og flere ting, som gjorde, at jeg burde bare have sagt stop her. Til sidst, der kom pengene ikke, og der blev bedt om udskydelse af at betale det her depositum uge efter uge efter uge. Men nu var vi så tæt på indflytningsdagen, at jeg orkede ikke at have tomgang, og jeg orkede virkelig ikke at starte den her proces forfra. Så begyndte der at komme orange flag. Så efter jeg havde overdraget nøglerne på overdragelsesdatoen, kæmpe røde flag. Men jeg havde givet nøglerne, og nu var det ligesom for sent. Og jeg tænkte bare, nej. Så efter det, problemer hver evig eneste dag. Så alle mine lejere ringer måske i snit til mig en gang hver 3. måned. Meget simpelt, altså ekstremt lidt tid jeg bruger på det. Her har jeg haft over 10 opkald inden for de første 2 uger. Det er om aftenen, det er om weekenderne, det er hele tiden. Og det er problemer, som var det en vuggestue. Den ene er blevet uvenner med den anden, den ene er blevet uvenner med den tredje, den ene er blevet uvenner med den fjerde. Men det er altid den ene. Alt har været fredeligt, alt har været roligt på min ejendom. Før det, nu er den her person så flyttet ind, og nu er der bare drama, problemer hver evig eneste dag. Ikke nok med, at jeg skal snakke med den problematiske lejer, nu skal jeg også snakke med alle de andre lejere i ejendommen, hvor de brokker sig over for mig på den her person. Så det er ekstremt dyrt. Det er ekstremt dyrt at vælge den forkerte lejer. Så ikke nok med, at dit lejemål kan gå i stykker, fordi vedkommende ryger selvfølgelig også indenfor, selvom man ikke må det. Det er klart. Det kunne man næsten sige sig selv. Men udover at dit lejemål bliver forringet, så sker der også det, at du bruger pludselig rigtig meget tid og ekstremt meget hovedpine. Dine andre lejere er utilfredse. Så det er som om, at det er ring i vandet, det er at få dårlige lejere ind. Så den største lærestreg for mig i det her, fordi det er i virkeligheden første gang, jeg oplever at have en ekstremt dårlig lejer, jamen det er den her screeningsproces om at finde nye lejere. Det er ikke noget, jeg bare skal tage for givet fremadrettet. Jeg ved godt, der er mange, der snakker om, at de frygter det her med tomgang, og det er det værste, der kan ske, og det skal undgås. Koste hvad det vil. Men der vil jeg gerne lige sige, at hvis valget står mellem en dårlig lejer eller en ekstra måneds tomgang, så vil jeg fra nu af til enhver tid vælge den ekstra måned med tomgang. Fordi en dårlig lejer, jeg kan simpelthen ikke beskrive, hvor ondt det gør i sjælen, at jeg har lavet den fejl at få en dårlig lejer ind. Så hvad vil jeg gøre anderledes? Jamen fra nu af, så vil jeg altid følge min mavefornemmelse. Så snart der bare er det mindste, hvor jeg begynder at tænke, der er et eller andet galt her. Så snart jeg begynder at få det første gule flag, så kalder jeg abort. Min mavefornemmelse har hjulpet mig igennem rigtig meget i mit liv. Den har altid været på min side, så nu kommer jeg til at lytte til den. Altid. Så hvis jeg fornemmer, der er et eller andet, der er forsinket, der er en betaling, der er forsinket, vi har lavet en aftale, som allerede før personen er flyttet ind, ikke bliver overholdt, jamen hvad kommer der så ikke til at ske, når personen har sikret sig lejemålet? Fordi her er det jo i fasen,
hvor de ligesom prøver at være deres bedste. Ligesom ved en jobsamtale, de vil gerne være deres bedste, indtil den er landet og lukket, og så kan de ligesom slappe af at være sig selv. Men selv i den periode, hvor de skal vise sig fra deres bedste side, hvis de laver fejl der, såsom ikke kan betale depositum og forudbetale husleje til tiden, såsom bliver ved med at komme med undskyldninger, såsom bliver ved med at være måske flavet, decideret aggressiv i sproget over for dig, jamen, hvordan kommer de så ikke til at være, når først de flytter ind, og du kommer til at have mange problemer med at få dem ud? Så derfor, altid lyt til mavefornemmelsen. Hvis den siger, at der er et eller andet grueligt galt her, så lad være med at tage den lejer ind. Start processen forfra, hvor end du ikke orker det. Og her snakker jeg særdeleshed til mig selv. Lad være med at få dem ind. Start processen forfra. Tag den måneds tomgang, hvis det er det, det koster dig. Det er ikke det værd at få en horribel lejer ind i dit lejemål. Nogle de har decideret spørgeskemaer, som de kører deres lejer igennem inden. Måske er det nødvendigt, måske er det ikke nødvendigt. Men i særdeleshed, altså hvis du er en menneskekender, hvis du har været på den her planet længe nok, så begynder du at kunne genkende forskellige mønstre. Og i og med, at du har haft med mange mennesker at gøre, så begynder du at kunne genkende, hvilke type mennesker er hvordan. Så når du snakker i telefon med dem, når du møder dem, så kan du lynhurtigt begynde at danne dig et indtryk af, hvordan er den her person. Og hvis der er et eller andet inde i dig, der siger, sgu ikke min kop te, så kom ud med vedkommende hurtigst muligt. Det samme kommer jeg til at gøre, når den her person første gang vedkommende ikke betaler sin husleje, så kommer der ikke til at være nogen kære mor. Der kommer ikke til at være noget, jamen vi ser på det og lad os lave en aftale. Jeg kommer bare til at følge reglerne og smide personen ud med det samme. Fordi det er ekstremt svært at smide personerne ud. Jeg har noget software, som automatiserer den her proces. Men uanset hvad, jeg kommer ikke til at give nogen chancer overhovedet her. Så min strategi indtil nu har i virkeligheden været, og jeg ved ikke om jeg vil kalde det en strategi, men mere tilfældighed. Jeg slår mit tomme lejemål op på boligportalen, skriver et sindssygt lækkert oplæg med smileys og det hele, ligesom man godt kan lide det, så det er lidt spændende. Derefter så får jeg nogle beskeder nogle gange på boligportalen, men oftest så er det de personer, som ringer til mig, som ender med at få lejligheden. Og det er fordi, at jeg kan være, at jeg er i gang i min hverdag, laver dit og dat, og så kan det være, at jeg ikke lige er på boligportalens hjemmeside og inde i beskederne. Så dem, der ringer til mig, der ser jo bare min telefon, den ringer. Jeg svarer den, og så snakker jeg med den, og de siger, hey, jeg er interesseret, du kan ikke lige komme forbi. Jo, det er fint, kom forbi, vi snakker, godt, lejekontrakt, videre. Så er det typisk dem, der ender med at få den. Så hvis du ser den her video, og du lejer og på jagt efter noget, kæmpe tip, ring til udlejen med det samme. Altså det er meget nemmere, end at sidde og skrive de her beskeder. Ring med det samme. Men anyway, nu kommer jeg til at gøre det på en lidt anden måde. I stedet for bare altid at tage den første og den bedste, der ringer til mig, så kommer jeg også til at gå beskederne igennem. Jeg kommer til at snakke med alle sammen. Jeg kommer til at lave en liste, og jeg kommer til at vælge nogen fra. Så mange af mine lejemål, de ligger i Rødekro i Sønderjylland. Så dernede, der er der heller ikke det største efterspørgsel, når jeg slår det op. Jeg får måske 10 henvendelser, hver gang jeg slår noget op. Men det er jo ikke ligesom hvis du slår noget op i København eller i Aarhus, at du så svømmer i henvendelser. Men her, der har jeg alligevel, jeg ved ikke hvorfor, men jeg havde tænkt, at fint, der er en, der skriver, jeg lejer den ud, done. Nu kommer der til at være en lidt mere systematisk proces omkring det her. Fordi nu bliver mit store fokus at undgå dårlige lejer for alt i verden. Fordi når du driver sådan en her begynder udlejningsforretning som lille fisk, ligesom jeg selv er, jamen så kommer det til at sluge ekstremt meget tid. Så en ting er, at hvis du har det som fuldtidsbeskæftigelse, jamen så er det en ting. Men hvis det er sådan en sidebeskæftigelse, du har der, så har du bare ikke tid og lyst til at have en konstant hovedpine, konstant sky hængende over hovedet, hvor du har den her dårlige lejer, som bare er et sort hul, der bare sluger al din tid. Så derfor bliver det her med nye lejere, og de skal være gode og ordentlige, en helt ny prioritet for mig. En helt game changer. Og mange kan sidde derude og tænke, ja sikkert, det havde jeg da altid planer om at gøre. Men når man kommer ind i det, så er det meget hurtigt en faktor, man kommer til at slække på, når det aldrig har været et problem. Nu har jeg gjort det her i 2 år, og jeg har aldrig haft et problem. Nu er der så opstået mega problemet, og nu kommer jeg til at ændre strategi på det her. Det var bare lige en kort update med hensyn til, hvad jeg synes, man skal gøre, og hvilket fokus jeg synes, man skal have på sine nye lejere. Hvis du synes sådan noget her med udlejningsejendom, det er sindssygt sjovt og interessant, så hop ind i vores community. Link i beskrivelsen.
Der er et kursus til, hvordan du trin for trin får købt din første udlejningsejendom ganske gratis. Så link i beskrivelsen. Tjek det ud. Jeg håber, vi ses derinde. Eller også ses vi i den næste video.